Velkommen til de somaliske nyheder. Den 1. maj mødte Aarhus-borgmester Jacob Bundsgaard herboende somalier om iværksætteri og selvforsørgelse. Borgmesteren fortalte om sit besøg i Minnesota, USA, hvor det somaliske mindretal havde gjort et stort indtryk på ham. De var dygtige ikke kun til at sætte gang i forskellige ting, men også til at hjælpe andre i gang. Jacob Bundsgaard fortalte endvidere, at han også ser det samme arrangement i Aarhus, og at der er brug for, at alle hjælper hinanden til at tage ansvar. Borgmesteren meldte flere gange ud, at han meget gerne så et samarbejde, og han gerne ville bidrage med sin støtte, men han gjorde det samtidig klart, at initiativet skal komme indefra. Jeg synes, at det er et fantastisk initiativ, I er startet på med disse temadage, og jeg håber, I vil melde tilbage på, hvordan det går jer, sagde borgmesteren. Det er deltagernes oplevelse, at myndighederne står for hele integrationsarbejdet, og kun i minimalt omfang frivillige foreninger. Det kunne være meget bedre. Beskæftigelsen blandt somaliere mellem 20 til 64 år er omkring 60% i USA, mens det tilsvarende tal i Danmark er mindre end 25 til 30%. Ved borgmesterens indlæg var der mange herboende somaliere, der blev inspireret til at gøre noget ved problemet. Ifølge beregninger lavet af Nationalbanken i 2011, ville en perfekt integration forbedre de offentlige budgetter med 23 milliarder kroner. Antallet af indvandrere og efterkommere i Aarhus er ca. 47.000 personer, det vil sige 15% af befolkningen. På det socioøkonomiske perspektiv kan vi dermed slå 2 fluer med et smæk ved at motivere vores indvandrere til at tage aktiv del i at blive selvforsørgende. USA er ikke Danmark, og Minneapolis er ikke Aarhus. Men der er brug for, at vi alle hjælper hinanden med at skabe muligheder. Give den enkelte mulighed for at tage ansvar for sit eget liv. Afsæt man har i USA, hvor vi jo ikke har et stærkt velfærdssamfund på samme måde som det, vi kender i Danmark, det er, at har man ikke arbejde, så har man ikke mad på bordet. Tager man ikke ansvar for sit eget liv, ja, så er der ikke andre, der gør det for en. Vi skulle gerne kunne skabe en situation her i Aarhus, hvor vi tager ansvar både for vores eget liv, men jo også i et stærkt og forpligtende fællesskab for hinanden, hjælper hinanden med at tage ansvar for os selv. Og at vi bruger det drive og det entreprenørgen, der er hos også det somaliske mindretal i vores by, til at skabe nye muligheder. Jeg tror på, at skal man skabe rigtig varig forandring, også i det somaliske miljø, ja, så skal det komme indenfra. Så skal det komme med den stærke stolthed og det stærke drive, der er hos det somaliske mindretal i Aarhus. Og der skal vi starte med os selv, og vi skal starte med de unge. Og det skal være det sidste billede, jeg vil dele med jer fra min tur til Minneapolis. Det var et program, som hedder Neighbor for Nations, som er drevet af unge mennesker, og som netop tager afsæt i, at vi kan noget, og vi vil noget. De lavede en kampagne, der hedder I'm a Star, som på flaget, som netop sætter fokus på, at unge med en somalisk baggrund har nogle fantastiske kompetencer og evner, er på vej igennem uddannelsessystemet og blive højkompetente, og dermed også åbner mulighed for at tage ansvar og også at hjælpe andre i det somaliske miljø. Det at have et stærkt civilsamfund, hvor man hjælper hinanden. Det at have et stærkt udgangspunkt i en kultur, hvor der er en stolthed ved at skabe noget og ved at være entreprenør og iværksætter. Det er et helt afgørende udgangspunkt for at skabe succes. Og skabe det, synes jeg, mere positive billede af det somaliske miljø i Aarhus og i Danmark. Og det har vi muligheden for, og det vil jeg gerne støtte jer op i. Initiativet skal komme fra jer. Initiativet skal komme fra det somaliske miljø. I skal bruge den stolthed og det drive, I har til at skabe en succes, både for jeres virksomhed, for jeres minoritet og for jeres by. Og det skal være det aller sidste. Det jeg oplevede en amerikansk somalier sige, som noget af det første, da jeg snakkede med hende, det var, at hun sagde, jeg er stolt af at være amerikansk somalier.
Jeg er stolt af at være Minnesotan, og jeg er stolt af at være en Minneapolis somali. Og derfor håber jeg, at det vi kan arbejde hen imod, det er, at man kan være stolt af at være dansk somalier. At man kan være stolt af at være jysk somalier. Og man kan ikke mindst være stolt af at være aarhusiansk somalier. Søvndal og Friis Bach mødtes med repræsentanter for det somaliske samfund. Udenrigsministeren siger, at Somalia er en prioritet for den danske regering. Der er fortsat mange udfordringer i landet, men på det seneste har vi set begyndende opmuntrende tegn. Der er fremskridt både i forhold til den politiske proces og sikkerheden. Vi skal gribe disse muligheder, og det synes jeg er vigtigt at drøfte med herboende somalier, der har et stærkt ønske om at bringe fred og stabilitet til landet. Udviklingsministeren siger, Danmarks massive indsats i Somalia er med til at skubbe udviklingen i den rigtige retning. Vi er rigtig glade for den dialog, vi har med det somaliske samfund i Danmark. Der er mange, der sidder med en helt særlig viden om historie, kultur og forhold i Somalia, som det kan være værdifuldt for os at forsøge at gøre brug af. Somalia ser ud til at gå en mere positiv tid i møde. Det er faktisk bemærkelsesværdigt, fordi det er lang tid siden, vi har kunnet sige det. Der er tegn på lyspunkter. Al-Shabaab er under ganske betydelig militær pres i både det sydlige og det centrale Somalia, og den afrikanske unions mission i Somalia har kontrol med stadig større område i Mogadishu. Situationen er fortsat kompleks. Der er lang vej endnu, men det er vigtigt, at vi benytter det fornyede håb til at fremme stabiliteten i Somalia. Somalias regering og andre politiske aktører har selv et ansvar for den proces, der nu er fastlagt under ledelse af FN, at den bliver ført ud i livet. Det vil sige udarbejdelsen af en ny forfatning, enighed om fremtidig regeringsform, valg af et nyt parlament og etablering af et forfatningsråd. Det er sådan de stationer, vi står overfor. I har været med til at lægge pres på de parter, som bare holder fast i deres parlamentssæder, og hjælpe med at overbevise om, at det er Somalias interesse, at de her ting bliver løst. Det er naturligvis vigtigt, at det internationale samfund bakker op. Her gør Danmark meget. Vi har en meget bredspektret indsats, der dækker aktiv diplomati, udviklingsbistand, som Christian vil vende tilbage til, humanitær nødhjælp og stabiliseringsindsatser inde i Somalia. Det er afgørende med international koordinering. Det er afgørende med et internationalt samarbejde, fordi det er en svær opgave, vi står overfor. Der er rigtig mange, der er engageret i Somalia, men hvis vi skal have det bedste ud af disse indsatser, så skal vi styrke koordinationen endnu mere. Særligt inden for pirateriområdet har vi set store fordele ved at koordinere, hvor alle arbejder sammen inden for en international ramme. Det betyder, at alle bidrager positivt, også landene i regionen, hvilket er særligt vigtigt. Pirateriområdet har naturligvis en høj prioritet for Danmark. Der sidder fortsat gidsler fængslet. Det er klart, det er ikke kun at tale om en flådeindsats, men også en langt bredere udviklingsindsats. Vi ved godt, at vi ikke kan løse den her opgave, hvis vi ikke løser nogle af de fundamentale problemer. Og det betyder, at hvis vi skal bekæmpe pirateri på lang sigt, så kræver det en indsats på land. Det er ikke tilstrækkeligt blot at fange pirater og sætte dem i fængsel. Vi skal sørge for en rehabiliterende indsats for de, der kommer ud af fængslerne, og vi skal sørge for en forebyggende indsats for at dæmme op for tiltrækning af kriminelle grupper og piratnetværk. Det giver en sammenhængende indsats. Et godt eksempel på den sammenhængende indsats var den konference, der var i London om Somalia, hvor både Christian og jeg deltog. Det, der lykkedes, var at få placeret Somalia rigtig højt på den internationale dagsorden.
Vi har mulighed for på mødet at diskutere både med somalier, men også andre internationale spillere, hvordan vi bedst muligt skaber både stabilitet, sikkerhed og udvikling. Og vi fik sendt et utvetydigt signal om, at det internationale samfund bakker op om en udvikling i Somalia. Det er også vigtigt, at regionale organisationer er med i processen. Regionens engagement er helt afgørende. Jeg har lige været i Addis Ababa for at tale med IGAD om Somalia. Somalia er også der noget, man er rigtig meget optaget af. Endelig er det vigtigt, at hele det somaliske samfund er engageret. Jeg ved godt, det er i sagens natur allerede. Det er fordi, I sidder inde med en helt særlig viden om historie, om kultur, om forhold i Somalia, som det kan være værdifuldt for os alle sammen at gøre brug af. Det betyder, at vi vil meget gerne indgå i en dialog om udviklingen i Somalia, og hvad I kan gøre for også at give idéer til at bidrage til en positiv udvikling. Vi støtter fra Udenrigsministeriets side Dansk Flygtningehjælp, som har en pulje penge, der går til somaliske gruppers initiativer til udviklingsprojekter i deres oprindelsesland. Derudover prøver vi at holde regelmæssige møder med det somaliske samfund i Danmark, ligesom vi gør nu, for at give mulighed for, at I kan gøre opmærksom på særlige problemstillinger og udfordringer, som vi måske ikke er opmærksomme på. Jeg synes, det er meget sjældent mange år siden, at man kan sige, at der sådan var tegn på lys i forhold til Somalia. Det har sådan været beretninger om konstante krige, om sult og mennesker på flugt. Nu står vi måske for første gang et sted, hvor både den militære indsats på land og til søs, samtidig med landenes forpligtelser til at bygge institutioner op inde i Somalia, samtidig med verdens tilstedeværelse i forhold til udviklingsbistand. Det er det, der tegner et håb i øjeblikket. Det er meget højt prioriteret i det arbejde, vi laver, både økonomisk, men også i forhold til en indsats, vi øver. Og derfor glæder jeg mig til at høre spørgsmål, til at høre jeres kommentarer, se jeres perspektiver for fremtidens Somalia, og også hvad det er for en dansk indsats, der rammer mest præcist. Obala,
Problemerne i Somaliland, som gør, at vi kan få skabt en mere varig løsning, sikkerhed, fremskridt, fremgang for Somalia. Det er der brug for. Jeg var jo selv dernede her tidligere på året, som nogle af jer nok ved, både i Mogadishu og i Hargeisa. Og man kan sige, at der er rigtig lang vej igen, det ved I alle sammen, men der er også nu spirende håb, en skrøbelig sikkerhed i store dele af landet, som vi kan bygge på. Jeg har jo tit brugt hovedgaden i Mogadishu som sådan symbolet på, hvad der kan ske. En hovedgade, som jo for ganske kort tid siden var en krigszone, hvor soldaterne lå på hver sin side og skød på hinanden, og når man kører på den, er bygningerne stadigvæk gennemhullet, og ruinerne kan ses. Men det er en hovedgade, som Danmark nu har været med til at renovere. Der er stadigvæk lidt huller i den, men den er nogenlunde til at køre på. Og den hovedgade er nu blevet et symbol på, at tingene godt kan lade sig gøre i Somalia. For det er en hovedgade, hvor folk nu går og køber og handler og maler og bygger og engagerer sig i at skabe et bedre Somalia, et bedre Mogadishu. Så selve hovedgaden, det er et symbol på, at tingene kan lade sig gøre. Hospitalet er nu ved at være renoveret og fungere, så de mange mennesker i Mogadishu kan få adgang til sundhedsydelser. Der er stadigvæk lang vej igen, og der er jo nogle af de allermest fattigste og udsatte mennesker, man kan finde på denne jordklode, findes i Somalia. Jeg mødte jo selv med Fatuma, en af jeres lands kvinder, som jo var flygtet 190 km. Hun havde mistet sine 12 stykker kvæg, var kommet ind til Mogadishu med hendes 7 børn nu. Manden var blevet tilbage og boede i et af de små telte, som I jo nok kender mange af jer, som tusindvis af flygtninge i Mogadishu bor i, hvor de har med 4 pinder, nogle plastikposer, fundet lidt skygge for den bagende sol. Der bor hun, men den måde hun klarer sig på, det er jo ved, at hun går hen til Dansk Flygtningehjælps maduddeling en gang om dagen og får et måltid varmt mad, som jo smager glimrende. Jeg smagte jo på det sammen med Andreas, da vi var dernede, og slap godt fra det, og det smagte glimrende og var god mad. Og på den måde klarer hun sig jo, og klarer det for hende og hendes børn. Men hold op, hvor har hun fortjent et bedre liv og en bedre fremtid. Hun er jo selve definitionen på modstandskraft, må man sige, Fatuma her. Hun har jo klaret det mest ekstreme, de mest vanskelige betingelser, og uden nogen hjælp i årtier har befolkningen været efterladt. Nu har vi en chance for at gøre noget. Det prøver vi, og vi engagerer os. Og det man nu prøver er jo selvfølgelig også at være med til at bygge Somalia op fra neden. Og de områder, hvor der så er muligheder for at gøre noget, i Mogadishu, i Puntland, i Dalmaduk, i Somaliland, så kom ind og vær med til at bygge op fra neden af. Vær med til at sørge for, at de skrøbelige administrationer, der opstår, de så begynder at fungere. Og borgmesteren i Mogadishu, som jeg også mødte, han tager jo ansvar. Han prøver nu at gøre noget for sin by.
Og han prøver virkelig at kæmpe for, at det bliver bedre i Mogadishu. Jeg mødtes jo i Hargeisa med både præsident og premierminister og udenrigsministerne i Somaliland. Og igen der er der skabt en lomme af sikkerhed og stabilitet. Et faktisk fungerende og rimelig velfungerende demokrati, der på unik vis jo har formået at bygge bro gennem det gamle klanbaserede samfund og et moderne demokrati, hvor et overhus, ikke, hvor de ældre er repræsenteret, og et moderne parlament, som bliver valgt efter moderne demokratiske principper. Og der har du lige pludselig fået skabt institutioner, som i virkeligheden danner bro og bygger bro mellem et tidligere måde at organisere et samfund på og et moderne demokrati, og det fungerer, og der er fred og sikkerhed, og det ikke fordi der ikke er problemer i Somaliland og i yderkanterne, men det er der noget, der kan lade sig gøre jo, og der skal vi gå ind, og der skal vi gøre noget mere. Og vi har jo lavet en Somaliland-fond, som så, fordi vi kan endnu ikke arbejde igennem regeringen, men vi vil gerne heller ikke arbejde udenom regeringen, vi vil gerne arbejde sammen med lokalregeringen i Somaliland. Og det gør vi med den her Somaliland-fond, hvor vi så arbejder sammen med dem og prøver at sørge for nu, at der kommer flere børn i skole, af sundhedsklinikkerne eller et landbruget. Og kvægebruget ikke mindst, og forbruget, og jeg var jo nede på kvægemarkedet også, og handle kameler og andre ting, og at det kommer til at fungere, og der bliver en bedre fremtid for befolkningen i Somaliland. Det prøver vi, og det prøver vi som sagt sammen med lokalregeringen. Det samme i Puntland, i Galmudug, i Mogadishu. Der hvor mulighederne er, der skal vi gå ind. Og det vil der mig jo at etablere den her stabilitetsfond, som igen skal prøve, hvor der er en mulighed, skal vi hurtigt ind og sørge for, at der bliver bedre vilkår for befolkningen, så de får et alternativ, og så de kan se at fremskridtet, og hvis de bakker op om den lokale regering, og hvis de bakker op om det skrøbelige demokrati og den forbedrede sikkerhed, så gør det også en forskel for dem. Så får de deres børn i skole, og så kan de komme på en sundhedsklinik, og så kan de få lov til at handle og producere og kæmpe sig forhåbentlig ud af fattigdommen. Det er det, vi prøver. Vi fordobler jo samlet set vores engagement i Somalia og Somaliland nu fra tidligere niveau på omkring 100 til et niveau på omkring 200 millioner danske kroner om året. Det er et signal om, at vi tror på, at det kan lade sig gøre. Vi vil freden, vi vil fremgangen, vi vil sikkerheden for befolkningen i Somalia. Og det er jo det, som vi og I kæmper for. Jeg ser frem til at høre jeres spørgsmål. Jeg håber, I vil engagere jer fremadrettet, være med, deltage, gøre noget, så meget I overhovedet kan. Det jeg oplevede i Somaliland, ikke mindst, var jo også, at det var somaliere, der havde boet i udlandet. Nogle af dem, der var dernede nu, og de var taget hjem, og de engagerede sig, og de kæmpede for at skabe en bedre fremtid. Så den kontakt, den dialog, den indsigt, den viden, som I har, den skal vi sørge med bruge. Og der ser vi frem til en fortsat god dialog, både gennem det program, vi har her, og med vores Afrika-kontor.
Det var alt fra somaliske nyheder for denne gang. På gensyn. cirkeeniyo dhulkeennaba